77,47. Og så er der Mikkel Klaas med Mikkel Thorup. Han kunne godt derude på frontvægten på benen. Han kunne godt måske have en kølig pilsner til at hænge derude. Eller måske billedet af en flot pige. Hvem ved?
så får vi sendt det igennem første runde. Og Dennis Fuchs har lige taget en parkering herude her. Vi lover bare lige have det hele fra første raket. Se om der er nogen, der bliver lidt bedre placeret end ham. Det første job. Det er fedt. Til jer, som er til takt og træk for første gang, skal vi nok lige komme lidt kort ind på reglerne. I hvert fald lige overordnet set, der er en masse regler, men som overordnet vi nok vende tilbage til lige om ikke, men lad os lige først se, om vi kan... De 100 meter, der er simpelthen fuld.